I anlægsbranchen er du med til at skabe og sætte spor. Nogle gange store spor. Michael Knudsen er projektchef hos Arkil og arbejder i øjeblikket med en stor regnvandskanal i København. Han fortæller. Det er jo fedt at være med til at bygge noget af Danmarks tungeste infrastruktur. Vi bygger jo for fremtiden, og i Arkil har vi jo en solid økonomi, som jo skaber sikkerhed både for kunderne, men i sidste ende også for mig og mine kollegaer. Arkil er en af Danmarks største og ældste entreprenørvirksomheder med mere end 1700 medarbejdere i Danmark og i udlandet. Carsten Pommer har arbejdet flere steder i anlægsbranchen og siger: Arkil er en virksomhed, hvor der er mulighed for stor selvstændighed, og man kan påvirke sit eget arbejde. Men vi har også gode kolleger, og vi har mulighed for at være tæt på hinanden. Og vi har en rigtig god dialog med vores ledelse. Arkil skaber stabil vækst og har fokus på den lange bane. Værdien skabes frem for alt gennem medarbejderne. Vi har nogle af de bedste folk i branchen. Mads Andreasen, der er divisionsdirektør i Arkil, uddyber. Vi har klar forventning til de folk, der kommer til os, og vi håber også, de har forventninger til os som arbejdsplads og nogle holdninger til, hvad de vil med deres faglige liv. Hvis man har ambitionerne, og man har evnerne, og man har modet, så har vi udfordringer i et meget uformelt miljø. Lige nu arbejder Arkil på flere strækninger af København-Ringsted og Ringsted-Femernbanen. Ligesom der udføres havneudbygning og afløbstunneler i og omkring København. Vi projekterer og afgiver tilbud på en lang række større projekter i Danmark og Nordeuropa. Derfor har vi brug for dygtige og kompetente ingeniører med erfaring fra anlægsbranchen til at udvikle og bygge fremtidens infrastruktur. Hvis du har lyst til at sætte spor og ønsker at arbejde i en solid, udviklingsorienteret virksomhed, så kontakt Arkil.